Den kører, men den kører langsomt. Den kører lige så langsomt op i trykket, ja. Ikke? Jo, trykket det stiger. Og det er bare en ganske almindelig vandslange, jeg bruger som fødeslange. Men trykket er på vej op. Vi er meget tæt på de magiske 4 bar. Der er forsyningsslangen den sorte med en blå stribe.